como CIA. Y me probé, y América probé. ¡No! ¡No! Jeg sidder her sammen med Zlatko Buric, som vi lige har trukket til side. Han er ved at vise hans yndlingsfilm her i pejsestuen. Og vi vil lige prøve at tage en kort snak om kortfilm. Yes. Hvad er dit forhold til kortfilm? Kortfilm, det er så en frirum, hvor kunst eller folk, som jeg skal finde en udforsker muligheder eller prøve at fortælle historie med mere fri sprog. Ja. Det er derfor, jeg elsker kortfilm. Ja. Hvad gør for dig en god kortfilm? Som hver film, det skal være interessant. Det jeg har ikke nogen bestemmelse. Det skal være en god, interessant film. Det er først... Når jeg skulle se film, så jeg rationaliserer. Jeg har ikke sådan en apparat maske, hvor jeg putter det. Det er bare sådan, hvis du får en kick eller ej. Ja. Og så bagefter, man kan tænke, aha, det er for de. Det var lavet på den måde, det var interessant. Ja. Men i hvert fald, man skal... for den kick, ja. Yeah.